min kajak. Jeg har fået sat et ekstra sejl på, altså købt sådan en lille fok og sat foran. Og det er noget, jeg selv har monteret. Altså det vil sige, at jeg har købt sejl i USA fra et firma, der hedder kajaksejler.com. Og så har jeg selv lavet lidt om på min rigning, sådan at den kunne sidde på min båd. Jeg synes jo, at storsejlet her var for lille til, at båden sejlede effektivt. Men med en lille ekstra fok på, så får jeg forhåbentlig lidt mere fart på båden, og kunne måske gå lidt tættere op til vinden. Kajakken er jo lidt lang, og sejlet sidder lidt langt fremme, så når man skal gå over stagen, så kræver det ligesom lidt hjælp fra bagagen. Men det går nok.